Hej Louise, tak for din mail. Du skriver og spørger, om det kan passe, at der kommer en lyd fra din hunds øre. Du og dine børn, eller børnene, kan høre det, men din kæreste kan ikke, og han siger, at I er blevet skøre. Og nu skriver du så og spørger mig, om det kan passe, at der kommer en tone fra din hunds øre, eller om du virkelig er blevet skør. Om du er skør, det må du selv afgøre, det ved jeg ikke, men det kan godt passe, at der kommer en lyd fra din hunds øre. Det er en ret særlig ting, og det er lidt specielt, og det er ikke alle dyrlæger, der kender til det, og jeg var selv meget overrasket, da jeg hørte om fænomenet første gang. Fordi det er en lidt særlig ting. Normalt forstår vi jo et øre som noget, der skal opfange lyd, og ikke noget, der udsender lyd. Men det er et velkendt fænomen, og det er beskrevet hos mennesker tilbage i 1940'erne engang, og det er beskrevet hos dyrene, hos små kæledyr og hos hunde, i hvert fald i 80'erne. Fænomenet hedder spontan otookular emission. Det er sådan lidt en man skal lige øve sig lidt på at sige det, og jeg kan heller ikke sige det, og det er heller ikke en sygdom, vi ser så tit, så det er heller ikke noget, jeg bruger så tit. Men, og af samme årsag, så er det faktisk noget, vi ved ganske lidt om. Hos mennesker, der ved man, at det kommer fra det indre øre, altså organerne inde bagved trommehinden herinde. Tænker man, at det også gør hos hunde, og det er den smule, man sådan kan måle sig frem til, at lyden den kommer derindefra. Det er tit sådan en meget høj og spinkel, meget højfrekvent hyletone, som er konstant og ikke ændrer sig, sådan som man kan måle det i hvert fald. Vi ved heller ikke helt præcist, hvordan at den her lyd den opstår. Men lyd kommer jo ind i vores ører som små vibrationer i luften og bliver omdannet i trommehinden og nogle af organerne lige bagved til elektriske impulser, som så bliver sendt via nerve ind til hjernen. Og noget af teorien går så på, at den proces i virkeligheden løber baglæns, altså løber fra hjernen og ud til det indre øre, hvor at der så bliver dannet nogle små vibrationer, der så igen giver sådan nogle mikrotrykbølger, som vi så kan høre som en lyd og lytter til. Og jeg har hørt om teorier, hvor at man i virkeligheden tænker på, om vi alle sammen udsender en eller anden form for lyd, eller i hvert fald mange udsender en lyd, som vi bare ikke kan høre, altså at det ligger uden for et frekvensområde, som vi normalt ikke kan høre. Hunde har jo et større frekvensområde og kan høre både mere dybe og lidt højere toner, end vi kan, og derfor er der masser af toner, som vi ikke kan høre. Du skriver også, Louise, at din kæreste ikke kan høre tonen, og det er jo sådan lidt særligt, men man kan sagtens være døv i et bestemt frekvensområde, og på den måde kan der være nogle toner, man ikke kan høre, uden at vi nødvendigvis ved det selv. Sådan har jeg det selv. Der er nogle græshopper, jeg ikke kan høre, fordi det ligger uden for et hørbart område for mig. Og det kan man måle sig til, men det er ikke noget, jeg sådan ved af. Jeg mangler i hverdagen, og jeg kan fint høre, hvad folk siger til mig, og høre musik og høre fjernsyn og sådan noget. Så det er kun lige de specifikke toner, der mangler i mit spektrum op. Hvis jeg skal gætte på noget, så er det måske det samme, din kæreste oplever. Men altså, om du er skør eller ej, det må du jo selv afgøre, eller det må I selv afgøre, men det er i hvert fald ikke umuligt, at der kommer en tone fra din hunds øre.